Danmark. Der er en gruppe mennesker, som stadig har brug for vores hjælp. Alligevel bliver vi ved med bare at kigge den anden vej. Men det er ikke for sent. Hvis vi alle sammen løfter i flok, så kan samtlige Alti-deltagere stadig nå at få en uddannelse. Lad os være solidariske og hjælpe dem, før det er for sent. Ræk ud og giv en hånd. Alle går vi rundt med ryggen til og kigger på det hele vælter. Vi ser kun det vi vil. Hvis vi lægger alle kræfter i, så kan de få en 7. klasse, før året er forbi. Så nu støtter vi dem med en sang. For kun en krone om dagen kan Amalie få skolegang. Og når Danmark vælter, når Danmark vælter, så ræk ud og giv en hånd, så de kan nå at få et job. For børneopsparingen bliver brugt på patter. Så ræk ud og giv en hånd, så de kan binde deres snørbånd. Vi kan sagtens lære dem at stave til Bob, og at en passer ikke skal bruges til at tegne øjenbryn op. Hvis vi alle vælger at kæmpe for sagen, så kan vi tale dem fra, at Ribe er et land i skab. Mens de kan nå på en staveplade med på vej. For børn i Afrika begynder at sende penge til fædreland. Når Danmark vælter, når Danmark vælter, så ræk ud og giv en hånd, så de kan nå at få et job. For børneopsparingen bliver brugt på patter. Så ræk ud og giv en hånd, så de kan binde deres snørbånd. Alle går vi rundt med ryggen til og kigger på det hele vælter. Vi ser kun det vi vil. Hvis vi